Hej Smukke. Hvor er du på vej hen? Har du fået øje på, at der er noget, der står åben? Hvad vil du nu gøre? Hvad vil du nu gøre? Du falder der ned, gør du ikke? Ja. Kan du komme over den? Ja. Hold op, så er du nede, hva'? Gider du ikke mere nu? Nu er du ellers nede halvvejs over. Synes du, det er alt for langt over alligevel? Bare. Kommer du hen til den store bunke med vasketøj?